World star! De kalder mig scuba diver. He's gonna catch that gummirør. Hvis jeg falder nu, Ja, lige, det er helt fucking mudder til den, eller bare lort. lige et par minutter. Synes lige, vi skal have noget, mega tæt på nu. synes lige, vi skal have noget close-up. Kom her, fætter! Og jeg kan nå den! Come back to me. Åh! Ja! Og så er det bare.